Til alle tider har menneskene søgt at afsløre universets mysterier. For 4.000 år siden byggede de Stonehenge i Sydengland, et observatorium og et tempel, viet til studiet af himmellegemernes bevægelser. De kæmpe store stenblokke, der indgår i den cirkelformede konstruktion, er slæbt hertil langt borte fra. Nogle af dem vejer 50 tons.